Når du skal strikke vendepinde, så er det ligegyldigt, hvilken type vendepinde du bruger for det meste. Det, der er vigtigst, det er faktisk, at du bruger en vendepinde, du kan lide. Og her der vil jeg vise dig min favorit, når det gælder glatstrik og retriller i garn, hvor du ikke kan komme til at se igennem. Det vil sige, så altså garn og pinde, der passer sammen. Strikker du i tynd mohair eller tynd silkegarn, hvor det skal være, hvor det sådan har et gennemsigtigt look, så vil jeg måske nærmere gå efter en japansk vendepind. Og den har jeg endnu ikke en video på. Men her der får du min favorit, de tyske vendepinde. Jeg strikker sådan hen til, jeg har 4 masker tilbage, og så vil jeg lave en vendemaske. Og nogen kalder det vennerækker, og nogen kalder det vendepinde. Og der har jeg sådan, at i strik så hedder det pinde, og i hækling hedder det rækker. Så for mig, der hedder det vendepinde, fordi at jeg strikker pinde. Og havde jeg nu hæklet, så havde jeg jo hæklet i rækker, og så havde det heddet vennerækker. Det er dagens lille lektie. Jeg har 5 masker tilbage, jeg strikker lige inden jeg. Og nu skal jeg have vendt og lavet min vendemaske. Så jeg vender. Man strikker bare præcis derhen til, hvor man skal vende, uanset hvad der står i ens opskrift. Det jeg så skal gøre her, det er, at jeg lægger garnet foran højre pind. Stikker højre pind ind i masken på venstre pind og løfter den over på højre pind. Og nu i mit strikkegarn trækker jeg. Og se, så ligger maskens ben sig op over pinden. Du kan se her først, det var masken. Og hvis jeg så trækker hen bagover her, så sker der det, at masken kommer op og ligger her på pinden. Og her der gælder det altså om, når den er kommet op på pinden, så giver du lige et ekstra godt træk, så de virkelig bliver trukket godt op. Stram godt til. Jeg strikker vrang til, der er 4 masker tilbage på pinden. Der er 3 tilbage. Sådan der. Og jeg beklager, at de er grønne negle. Jeg har været i haven. Sådan der. Så vender jeg. Og igen gør jeg præcis som før. Lægger garnet foran højre pind. Løfter masken af pinden over på højre pind. Trækker, sådan så maskens ben ligger sig op på pinden. Og giver det et godt, godt, godt træk. Altså virkelig godt. Sådan der. Og så strikker jeg. Nu vil jeg vise, hvordan jeg strikker hen over min vendemaske. Lige om lidt, så kommer jeg til den. Den er meget tydelig at se. Du kan se her, det ligner ligesom sådan en dobbeltmaske. Og det jeg gør, når jeg kommer til min dobbeltmaske her, det er, jeg behandler den, som om det er én maske. Så jeg strikker altså bare benene sammen. Ligesom hvis du skulle strikke 2 ret sammen. Sådan der. Og så strikker jeg lige en her og en mere. Så viser jeg lige, hvordan jeg vender igen. Så nu har jeg 2 masker tilbage, når jeg vender. Sådan der. Og hvis du godt kunne tænke dig at strikke vendemasker uden at vende, altså glat strik uden at vende, så har jeg linket til en lille video til den. Du trykker bare på den lille i. Garnet får en højre pind, masken over på højre pind, træk bagud, stram godt til. Kvæl garnet. Sådan der. Og nu her på vrangsiden, der kommer jeg jo også til min dobbeltmaske her lige om lidt. Og det hedder simpelthen en dobbeltmaske. På engelsk hedder den her metode German Short Rows. Og på dansk tyske vendepinde. Nu har jeg den her. Og hvad tror du, du skal? Vrang sammen. Og uanset hvordan du strikker vrang, jeg strikker vrang med garnet holdt bag ved arbejdet, men du kan også strikke vrang med garnet holdt foran arbejdet. Med din foretrukne vrang, strikker du bare maskerne sammen. Jeg strikker til at have 2 tilbage. 1, 2. Vender. Foran pinden. Henover. Eller træk foran pinden. Løs af. Træk henover. Stram godt til. Og det er vigtigt, at man strammer godt til, for det bliver usynligt. Og lige om lidt, nu strikker jeg lige hen over alle masker. Du får den i high speed. Strik sammen. Strik sammen.
som om du vil strikke almindelig vrang sammen. Sådan der. Og sådan her ser det ud. I kan se, det er jo stort set usynligt. Selvfølgelig så er der en vist ødelæggelse af pindene, fordi at man jo vender, og noget bliver en pind højere end andet. Sådan der. I kan næsten se, den danner sådan et lille u her. Og på bagsiden, der ser det sådan her ud. Og så vil jeg vise, hvad jeg gør i retriller. Men inden da, der kommer der lige en reklame for min nye bog. Inden du ser videre på den her video her, så vil jeg lige bruge et lille minut til at vise min nyeste strikkebog. Det er min fjerde eller femte strikkebog, om man vil, for jeg har også deltaget i en anden strikkebog. Men der har jeg ikke skrevet alle opskrifterne. Så fire, måske fem. Det her, det er seks små babyopskrifter, der alle sammen er inspireret af opskrifter fra 50'erne. Og her bagpå, der kan du se bogens modeller. Min favoritmodel her i til Leia, som vi har brugt rigtig meget, det er den her, der hedder Karls hverdagsshorts. Og her der er den stylet til piger, men den kan lige så vel være stylet til drenge. Her der er det selv samme shorts. Sådan der. Bogen den koster 89 kroner hos www.favoritbabystrik.dk, og jeg har selvfølgelig linket her under videoen. Og vil du have den som e-bog bare, så koster den 69 kroner. Her er der altså ikke tale om sådan en PDF-e-bog. Her er der tale om en rigtig e-bog med scrollbare tekster, og klikker man ind på en størrelse, man vil strikke, så forsvinder tallene for alle de andre størrelser. 6 opskrifter får du, gradueret i 6 størrelser fra 0 til 2 år. Alle opskrifter er strikket op i 3 forskellige garnkvaliteter. Så sådan der. Og hvis du tænker, jeg har ikke nogen babyer at strikke til, så fortæl det til en veninde, der har en baby at strikke til. Tusind tak for din støtte. Så er jeg klar til, hvordan at du strikker de tyske vendepinde, når du strikker retriller. Sådan her. Den her gang så strikker jeg til, at jeg har 2 masker tilbage på pinden. Nu vender vi den anden vej. Sådan der. Du får den lige i high speed. Så har jeg 2 masker tilbage på pinden, så vender jeg. Garnet foran højre pind, løft masken fra venstre pind over på højre pind, træk garnet bagud, stram godt til. Så du det? Det er præcis det samme. Det er ligegyldigt, hvad du strikker, om du strikker perlestrik, retstrik, ribstrik, ja, hvad end du strikker. Det er samme metode hele vejen igennem. Sådan her. Men for god ordens skyld, så får du den lige fuldstændig her. Får en højre pind, garnet over på højre pind fra venstre pind, træk bagover, strik videre. Nu strikker jeg lige til 4 masker før. Sådan der. Og så strikker jeg hen over alle vendingerne i et hug bagefter. For at prøve at se her. Nu kan man jo være i tvivl, hvor mange masker der er tilbage. 1, 2, 3 og 4. Så den var god nok, jeg skal have denne her med. Så den her dobbeltmaske her, den tæller altså som en maske. Vend. Får en højre pind, fra venstre pind over på højre pind, træk bagud, stram godt til. Strikker igen til at have 4 masker tilbage. 1, 2, 3, 4. Jeg har 2 masker igen. Sådan der. Så er der 4 masker på pinden. Foran pinden. Af. Og her når man strikker ret, så gør man jo samme på både ret og vrangside, fordi det er det samme man strikker. Nu strikker jeg hen over mine vendinger her. Og jo bedre du har fået strammet til, jo lettere er det at opdage, at du kommer til sådan en dobbeltmaske her. For du kan ikke være i tvivl. Den her den kan jo ikke rigtig strikkes ordentligt.
Så det er altså min dobbeltmaske. Sådan der. Strikker jeg en, så kommer der en dobbeltmaske igen. Her. Sådan der. Og så vender jeg, så får du lige den sidste pin. Glem ikke at give den her video her en tommel op. Du kan klikke på mit navn her under den her video på YouTube. Og så kan du komme ind på min YouTube-side, og der kan du bare trykke på ikonet, der ligner en klokke. Og så får du en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. For det meste er det hver fredag, jeg lægger en ny video op, men indimellem så kommer der en række nye videoer. For eksempel hvis jeg er ved at lave et kompendie med nogle teknikker i, eller en opskrift, hvor jeg bruger en teknik. Nogle gange er videoerne hemmelige, så får du ikke en notifikation, men andre gange, så lader jeg dem være synlige for alle. Så det kan være dejligt at vide, hvornår jeg slår en video op. Sådan der. Og så vender vi det lige, sådan, så du kan få lov at se. Det her, det var vendepinden i både glatstrik og retstrik. Og nu den her, den ser lidt knudret ud, fordi det er den, jeg lige har strikket. Men hvis du kigger herunder, så forsvinder det hele ret hurtigt og bliver usynligt. Sådan der. Det er, i retriller er det den mest usynlige form for vendepinde. Du kan næsten ikke se den. Så hvad synes du om tyske vendepinde? Skriv en kommentar herunder. Er det her din type vendepinde, eller har du bare en anden favorit, du hellere vil bruge?